Men tror I på Gud? Nej, okay. Egentlig ikke. Jeg skal nok tro på, at der er noget, men jeg er ikke fanget af noget. Okay, så du er så slags agnostik? Ja, det kan man jo godt kalde det. Ja. Okay. Men hvem tror I har skabt jorden? Big Bang. Okay. Og så er du en af dem, som tror på, at ingenting har skabt alting? Jeg tror mere på, at der ikke er nødvendigvis en Gud, der har skabt noget her. Men jeg skal nok tro på, at der måske er et efterliv på en eller anden måde. For eksempel hvis vi også tager det ud på det punkt, at den her højere magt her, der skulle have skabt alt, og skulle også stå for alt det, der er godt. Hvorfor er det, så den ikke stopper alt det, der er ondt på jorden? Ja, det er fordi, at det var Adam og Eva, som syndede. Så blev alt ødelagt efter dem. Altså Gud han blev jo også sur på sine egne børn, og så endte med at skulle drukne hele jorden på grund af Noahs ark. Ja, det er noget. Og det var jo ikke fordi man nødvendigvis har gjort noget forkert, det var jo bare fordi han bare blev sur nærmest. Ja, men det var fordi, at der var mange mennesker på jorden, der syndede på det tidspunkt. Ja. Det er der jo også i dag. Ja, det er Så er det, der stopper ham fra at lave en syndflod, bare at fjerne det hele igen. Ja, det er et godt spørgsmål. Er det fordi han har lagt sig til at sove? Hvad? Han har lagt sig til at sove? Nej. Men der kommer jo en dommensdag på et tidspunkt. Ja, sikkert. Det vil da ikke overraske nogen. Ja. Men jeg sagde det der med, hvem der har skabt jorden, det er fordi, at når ingenting ikke kan skabe noget, det er også en videnskabelig mulighed. Fordi ingenting kan ikke skabe noget. Så der må have været en intelligent kraft, eller en gud, som har skabt jorden. Ja, det kan man vel på en måde godt se på det her. Men synes du selv, at du er en god person? Nej. Ja, okay. Hvad med dig? Jeg siger, det er ikke min mening, der skal vælge det. Det er, hvad folk de bedømmer mig for. Det er jo ikke, jeg skal jo ikke bedømme mig selv, det er jo, hvad folk de skal gøre. Okay. Men Gud, han er enig med dig? Fordi du sikkert har syndet? Det har alle. Ja, det er nok. Men altså, grunden til, at jeg ikke synes, jeg er en god person, det er fordi, jeg synes hverken, jeg er en dårlig eller en god person, jeg er her bare. Okay. Så jeg er over i samme båd, at folk de skal have deres mening om mig. Yes. Jeg vil ikke have en mening om mig selv på, hvad jeg er. Okay. Men har du nogensinde fortalt en løgn? Selvfølgelig. Okay. Men alt, hvad jeg siger til jer nu, det er Guds kærlighed. Men kan jeg godt spørge dig, hvad du hedder? Mikkel. Okay. Hvad hedder du? Julius. Okay. Men Mikkel, hvad kalder man en person, som har løjet? Det er vel teknisk set an på, hvad man spørger. Fordi hvis det er efter den danske bibel, så er det teknisk. Så en løgner hedder bare en løgner, det hedder ikke en sønder. Ja, det er en løgner. Ja, en løgner er en løgner, men ikke en sønder. På grund af, at der er flere sætninger i Bibelen, der siger, at det er okay an på situationerne og så lignende. Okay. Men har du også løjet? Jeg har lov for, ja. Okay. Men så med jeres eget ord, så kan jeg kalde jer en løgner. Ja. Men så Gud han er enig i, at I er ikke en god person. Men alle har løjet. Så Gud synes, at alle er dårlige. Eller alle er syndere. Men hvad hvis Guds dommedag sker lige nu? Tror I så, at Gud vil kalde jer skyldige eller uskyldige? Skyldig. Men hvad hvis en bil kører os ned lige nu? Og vi døde lige nu? Himlen eller helvede? Det ved jeg ikke. Jeg er lidt ligeglad. Jeg er også lidt ligeglad, hvor det kommer til bedømmelsen. Men ifølge Guds ord, så vil I havne i helvede, Okay. hvis I dør lige nu på grund af jeres sønner. Det er fint for mig. Altså, det kommer også an på, hvis vi dør. Ifølge Bibelen, så er det jo de forskellige 7 ringe af helvede, som det er, vi skulle komme i. Ingen også har gjort så voldsomt en kriminal. Noget, der er så voldsomt syndeligt, da vi vil komme et voldsomt sted hen. Vi vil nok ligge i ring 2. Ja. Hvad sagde du? Vi vil nok ligge i den anden ring. Ja. Okay. Men bekymrer det jer, at I vil havne i helvede, hvis I døde lige nu? Nej. Okay. Ved I, hvordan helvede er? Ja, der er 7 ringe, så det er jo an på, hvordan... Men de fleste siger, at det er jo ild og alt det der, men... Ja, det skal jeg også sige. Ja, det er rigtigt. Okay. Men det er jo egentlig ikke... Jeg tror ikke på skærsilden. Det er katolikkerne. Ja, det er det. Men det er rigtigt nok, at Guds ord siger, at helvede er en ildsø. Og når man kommer derned, så modtager man en ny krop, så man vil føle sig forbrændt i al evighed. Man kan aldrig komme ud derfra. Okay. Når vi hører, hvordan det er, bekymrer det jer så?
Egentlig ikke. Okay. Fordi hvis vi også ender op i sådan et sted der, så har vi jo dybest set fortjent det, hvis det skulle være. Ja. For en lille ting, som for eksempel en løgn. Eller, det er selvfølgelig hvilke former for kristendom. Du må heller ikke have sex for ægteskab. Er det rigtigt? Du må heller ikke drikke alkohol. Men det har paverne gjort. Yes. Plus det er også... Sex med små børn. Ja, det er også en rigtig god pointe, når det også kommer til det. Rigtig mange kristne går selv imod Guds ord. Vi er kun et hylster. Vores sjæl, den lever videre. Jeg har levet mange liv før. Okay. Vi er kun et hylster. Okay. Men Guds ord siger, at der ikke findes reinkarnation. Jo, men det gør der. Altså, Bibelen siger, at vi skal dø en gang, og derefter kommer dommen. Og så enten så kommer en sjæl i helvede eller himmel. Man kan ikke leve videre på jorden i et andet liv. Så ifølge Bibelen. Men nu er det også der, hvor man er nødt til at spørge. Der er jo så mange forskellige versioner af Bibelen. Okay. Der er så mange forskellige, og de er jo alle sammen menneskelavede. Okay. Hvordan skal man så kunne bedømme, hvad der er rigtigt og forkert, når der er så mange forskellige, der fortæller så mange forskellige ting? Fordi der er jo varianter af Bibelen, der siger det her med, at det her med at være homoseksuel. En mand ligger en anden mand, så skal den straffes med døden. Det står der i nogle varianter af Bibelen. Ja. Så fordi hvis jeg har sex med en mand, så skal jeg i helvede og straffes med døden på grund af det. Også det her med giftes før ægteskab. Har en kvinde været sammen med en mand, hvis en kvinde mister sin møde om hun er gift, skal hun trækkes til sin fars dør, og så skal byens mænd stene hende hjem. Men det er det gamle testamente. Stadigvæk, det kommer stadig til min pointe, der er så mange varianter, der er skrevet af dem. Okay, men jeg holder mig til King James versionen, Ja. så man kan spore helt tilbage til de gamle skrifter. At det er det samme, det er den samme tekst, når man sporer det tilbage Ja, til det hebraiske og aramæiske tekster. Men jeg tænkte på, ved I hvad Gud har gjort for at frelse os fra helvede? Nej. Gud har, jeg tror godt I ved det, Gud har offret sin eneste søn Jesus på korset for at dø for alle vores synder, så vi kan modtage evigt liv i himlen. Gud han har jo ikke opført ham. Hvad? Det var jo ikke Gud, der opførte Det var ikke Gud, der tog det valg. Det var Jesus som selv. Det var romerne. Yes. Det var romerne, der så ham. Nå, men jeg siger det bare fordi, at Jesus han er også Gud samtidig. Ja. Og nej, der er jo de teknisk set de to guder i. Fordi du har Gud, og så har du Jesus. Og Helligånden, det er treenigheden. Præcis. Yes. Og Gud og Helligånden har begge to ikke været enige om, at Jesus han skal jo... Det er jo det, har Jesus selv valgt, at han gør det, fordi det er det folk, der vil have, så det er jo det, der sker. Og det er også på grund af, at, som sagt, en løgner. Men når der også kommer til det, det var jo heller ikke Gud, der selv valgte, at var Jesus dø. Det var ikke ham, der tog det valg. Det var romerne. Fordi de så ham som en kætter imod deres form for tro. Det var ikke Guds valg. Han lå jo Jesus teknisk set bare bedrabt. Ja, men Gud han havde brug for, at et rent lam skulle dø for alle vores synder. Og Jesus han var den eneste, som var fuldstændig ren, fri for synd. Han var det eneste offer, som kunne zone vores synd. Men hvis han har reddet os for vores synder, hvorfor kan det så være, at folk stadigvæk synder? Og det er, at folk stadigvæk bliver straffet sig for det? Og det er fordi, vi lever i syndefaldet. Så vi bliver ved med at synde med et uheld. Men det er også derfor, Gud han ønsker, at vi skal bede om tilgivelse hver gang vi synder ved et uheld. Men jeg tænkte på, har I lyst til at løfte højre hånd og sige, jeg giver mit liv til Jesus. Jeg omvender mig fra al min synd. Okay, fair nok. Har I nogen smerter i nakken lige nu, eller i ryggen, knæ, eller? Okay. Men tusind tak, fordi jeg må snakke med jer. Det var så lidt. Okay.